En ø, en vinder, 100 bevæbnede børn. Velkommen til Battle Royale. Nu kan du købe Værsinger-bøgerne. Find den på det øverste link i beskrivelsen eller på værsinger.com. Hvordan tog du elevatoren, Beduna? Jeg gik derind. Oh my god. Jeg ved da lige ikke andet. Men er du død? Nej, der er en af de andre. Han er lige bag mig. Hvad sker der? Hvad var det for det lyd? Hvad er det for... Benuta, hvad er det, der foregår? Benuta? Ring jeg ind, Vi er her i chapter 4, det nye piggy chapter. Og det her, det er the safe place, vi er inde i. Det er chapteret, vel at mærke. Men, Benuta, det hele er ved at springe i luften. Benuta, vi er i... Hvor ser du det? Benuta, vi er i det sikre sted der, hvor vi hele tiden har boet her. Jeg havde nøgle til det her. Men hvad er det her? Hey, tak for at lukke mig ud herfra, vær sikker på, du... hvis I finder noget græs, giv mig det, så skal jeg nok... Ja, tak. Græs. Okay. Hvad finder græs? I græsen, han skal have græs. Ved du, det? Hvem er det? Hvem er det? Nej! What? Okay. Der var en, der lige blev... Okay. Det her skal jeg ikke ind, her skal jeg ikke ind. Der kunne jeg ikke komme ud, hvis det var, jeg kom løb derind. Så der skal jeg ikke ind. Okay, Beduna, man kan løbe ned under, og man kan løbe... Man skal passe på glas, der ligger glas. Jeg tror ikke, man skal løbe over hen over glasset. Nå, jeg så kun hullerne. Okay, nå, okay. Løb du hen over glasset? Nej, jeg har ikke set noget glas. Jeg har set nedenunder. Der er smukt, ikke Beduna. Noget glas. Brændslukker, Beduna, fokusere. Jeg ved ikke, hvor den er. Vi skal have en brændslukker. Jeg fokuserer fuldstændig. Har du fundet noget blomster, som helst endnu? Så det er rigtig svært. Har du... Nej, det har jeg faktisk ikke. Kig på blomster nu. Vi skal... Wow. Hvad med at snor og snor? Lukas, stop med at bare danse. Find til nøgler, Lukas. Men jeg vil danse. Lukas, han er fuldstændig ufokuseret her. Okay, der er altså mere end en etage. Der er mere end to. Vi var jo henne på, hvad hedder det? Du har ret. Der er mange flere. Vi kan gå endnu længere ned. Vi kan gå endnu længere ned. Hvor langt ned kan vi gå? Okay, der skal vi have en brandslukker. Lukas laver ikke en dyt. Han følger bare efter mig. Det er faktisk lidt irriterende. Og jeg har fundet græs til gengæld. Sådan der. Jeg har fundet græs. Og der er batterier. Jeg har fundet noget græs. Vent. Der er batterier til radioen. Og der er en sæd bag radioen. Hvor står der? Aldrig tænd den her radio igen. Beduna, du må aldrig tænde radioen igen. Hvorfor tænd? Beduna! Ja. Du er død. Jamen, jeg kiggede på radioen jo. Ja, men der stod du aldrig må tænde den igen. Jamen, jeg kiggede også kun. Lukas, du er nødt til at opfra dig. Lukas. Nej. Wow. Tak, Lukas. Kan jeg komme ud her? Det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at prøve at hoppe over. Lukas. Okay. Han ved, jeg skal ovenpå. Lol. Kan han hoppe over kanten? Kan han ikke? Han prøver. Jeg har grædt. Hvad laver han det? Please. Hjælp. Hjælp. Hvem er det, der kom der? Okay. Beduna. Sidste gang, der redde vi jo Sissi. Eller prøvede i hvert fald at redde Sissi. Hun ville ikke reddes, hun var blevet smittet. Der var en fælde. Jeg vil lige løbe ind i fælde der. Jeg vil løbe ind her. Det kan man godt. Det skal du passe på med. Det gør ondt. Okay. Så ja, der ligger der glas på gulvet. Hop over den her fælde her. Okay. Hold så kom nu. Jeg skal finde giraffen. Mener vist. Han er her. Fisk, giraffe, fisk. Så smak den. Han er væk i 20 sekunder. Nej, jeg skulle aktivere... Oh my god, der er en dagbog her. Tror du, jeg kan gemme mig her? Nej. Okay, der er en elevator. Vi skal bruge en nøgle til en elevatornøgle. Den havde jeg, før jeg døde. Ej, hvorfor brugte den så ikke? Jeg fandt den ret langt nede, fordi jeg kunne ikke se hvor jeg skulle bruge den. Så kom piggen lige pludselig og bare smaskede mig i hovedet. Okay, ret langt nede, siger du helt hernede? Lige der på den der etage måske. Okay. Jeg er faktisk ikke sikker. No. Jeg fandt den på en eller anden hylde. Hvad er det her? Nej, du er ikke der. Jeg skal bruge slugtræk. Lyseblå nøgle, den er garanteret ikke blevet brugt. Jeg har slet ikke været der. Nej, okay. Måske var det inde til venstre. Herinde. Hvem er det? Hvad vil du? Nej, vent. Nej, så er det nok ovenpå. Ødelæg glasset til blændet. Nej, vent. Var det... jeg er ikke sikker. Ødelæg. Jeg skal bruge en hammer. Du, jeg finder jo aldrig ud herfra. Nej, der er rigtig mange ting og rigtig, rigtig lidt hjerneplads. Ja, rigtig lidt hjerneplads, det har du. Måske er der en, der har taget den. Der er etager, jeg slet ikke har tjekket ud endnu, mand. Der er så mor!
alle sammen, skynd jer vundt op. Vær sikker, Bedune. Åh, ikke vær sikker. Bedune, skynd jer, vi er nødt til at komme ud herfra. Hvad er det for en lyd? Hvad sker der? Ja, det ved jeg ikke, Bedune. Men jeg kommer da i hvert fald ind, for nu er jeg faktisk blevet piggy. Nu skal du se, om du går og slipper mig. Og ved du hvad, Bedune? Jeg har 10 fælder. 10! Nej! Det er snyd. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg kan ikke huske, hvad der er for en fælder, jeg har taget. Du bruger piggy hacks. Kæmpe piggy hacks. Jeg tror aldrig, jeg har spillet med det her skin heller. Kæft, det ser creepy ud. Øj! Hvor er det, jeg har spawnet henne her? Sissy! Er det Sissy, man normalt er i det her? Det ved jeg faktisk ikke helt, om den er en inficeret Sissy. Men hey, kom! Vil I ikke være ven? Bedune? Bedune, vil du ikke være min ven? Nej, jeg springer bare over for nu, altså. Vil du ikke være min ven, Bedune? Nej. Okay. Og så skal du passe på! Lige bag dig! Nej. Ej, det var lidt unfair, det her. Øj, du skal bruge stige. Er der en stige derinde, Bedune? Gud, ja, der er helt sikkert en stige herinde. Okay, ja, så bliver jeg nakker lige en anden, Bedune, så kunne du nået ud, måske. Men Øj, er du slowed, Bedune? Ja, du er slowed. Jeg kommer efter dig. Det er da godt nok. nej. Okay, undskyld. Det er fair nok. Øj, ja, det er godt, du løbet derinde, buddy. Knaffe. Hvad så, Fnaffe? Hvor er du hen? Ej, det larmer. Ja, der fik vi en til, Lukas. Der skulle du ikke ind, hva? Nej. Jeg burde altså også få en nissehue på. Fik hende lige rundt om hjørnet. Game over. Hvor skal hovedet af hende? Ja, nu alle sammen. Bund op lige hen. Skynd jer, bund op. Vi er nødt til at komme ud herfra. Hvad var det for lyd? Bedune, hvad er det, der foregår? Hvad hænder det ikke? Der er en kæmpe eksplosion. Oh my god, jeg håber ikke, der er en piggy inde i basen her. Jeg håber ikke, Bedune, at der er nogen, der har lukket en piggy ind i basen. Uanset hvad du gør, så lad være... der var en eksplosion mere. Lad være med at tage ind i Sissys rum. Den skal jeg lige have. Hvor er Sissys rum? Sådan der. Jeg har skruetrækket. Det var bare Gustav, mand. Han er ikke, der er ikke nogen, der spawner nu. Ej, ham der tog den lige foran mig. Okay, det er fair nok. Vi hopper bare ned. Vi skal skynde os, Bedune, og finde alle tingene. Et piggy er vågnet nu. Først nu, Bedune. Vi har en kæmpe fordel. Vi er lynhurtige nu. Bedune. Piggy vågner der altid efter samme tidspunkt. Det ved jeg godt, men piggy er stadig først vågnet nu. Det betyder... Jeg sagde... Det var bare for at sige, at vi var lynhurtige igennem. Har vi fået åbnet med en rød nøgle? Hvor den røde nøgle? Nej. Skal han en rød nøgle? Jeg ved ikke, jeg har lidt på fornemmelsen. Piggy måske... Nej. Jeg tror, det er en bot, Bedune. Jeg tror, det er en bot. Okay, altså, bots, det er det bedste. Jeg har kun græs. This is not good. Hvor er botten, Bedune? På trapperne. Okay, det... Hvor på trapperne? Okay, der på trapperne. Okay, fedt. Jeg gad nemlig bare ikke have en bot i hovedet. Det var mere det. Det er en mus, der kom... fordi jeg kan ikke gøre noget som helst, man. Det er en mus, der er kommet. Det er ikke engang Sissy. Det er en mus, simpelthen. Mhm. Okay. Græs, jeg skal finde, hvad hedder han, giraffen? Hvor er giraffen? Oh my god, han er rundt om her. Jeg kan godt vejen, Bedune. Der. Hej, giraffen fyr. Værsgo, græs. Gå hen og smadre. Løs. Okay, vent. Der er en sæd her. Kommer til. Hvor er du henne? Jeg skal passe på. Okay, giraffen, han er slået ud nu. Sådan. Der er en endnu større sæd her. Jeg kan ikke nå at læse det. Folk må pause videoen, hvis de vil læse. elevator! Vi skal ind i elevatoren! Bedune, vi skal ind i elevatoren! Er det nedenunder? Nej, det er øverst op. Vi er inde i elevatoren øverst op. Wait, what? Kom helt øverst, Bedune. Jeg er helt øverst. Kom her. Hvordan? Kommer. Nej, jeg tror ikke, vi skal ind endnu. Nej! Vi kører med den! Hvordan kunne vi... Hvad lever du? Jamen, det var fordi Piggy kom! 6. 5. 4. 3. 2. 1. Elevatoren her nu. Jeg er på en vaskeri. Kom nu. Hvordan tog du elevatoren, Bedune? Jeg gik derind. Oh my god. Jeg gjorde vitterligt ikke andet. Men er du død? Nej, der er en af de andre. Han er lige bag mig. Der er en af de andre, der tager elevatoren. Jeg er nødt til at hoppe. Jeg er nødt til at gå.
Der er en, der har en hammer. Så går du ned og bruger hammeren, ja. Mr. Ninja. Hvor skal hammeren bruges? Men jeg har bugget ham, eller hvad? Nej, jeg har ikke bugget ham. Jeg har ikke bugget ham. Han er ikke bugget. Han er ikke bugget. Hvorfor er han efter mig? Ja, giraf. Tæv. Sådan der. Jeg skal med elevatoren nu. Jeg skal med elevatoren. Den er sej. Sådan der. Godt. Klik nu. Klik på den. Start nu. Hvornår kører den elevator? Jeg ved ikke, hvornår den kører. Den kører automatisk, da jeg gik ind. Kører! Hvorfor har alle taget alle tingene? Du når den kører. Elevatoren kører. Ja, jeg ved ikke, hvor jeg er, Beduna. Eller hvad? Nej. Er jeg bare på etagen lige nedenunder? Jeg tror bare, jeg er på etagen lige nedenunder. Tror du, den kan stoppe på alle etagerne? Okay, den her nøgle her har vi nok brugt allerede. Hvad for en nøgle er det? Det ved jeg faktisk ikke. Lyseblå. Den har jeg ikke set nogen steder. Nej, derfor tror jeg, den er allerede brugt. Samlede den bare op alligevel for sikkerheds skyld. Jeg kan ikke finde nogen som helst ting. Alle de steder, hvor jeg synes, der skulle være ting, de er taget. Lysegrøn nøgle. Ja. Gå med dine ting i hånden, så du kan vise til folk, hvad det har. Altså i tilfælde, Nå, men jeg har skruetrækkeren. Den er jo brugt. Er den ikke? Ja, okay. Ja, den er brugt. Jeg kan godt gå med den i hånden, så folk kan se, at jeg er totalt udulig. Hvorfor har vi ikke fået noget rød nøgle endnu? Jeg ved det ikke. Det var da utroligt. Okay. Det var da lige godt sagtens. Han sidder fast i et bord lige nu. Musen. Det er da hyggeligt. Jeg tror bare... den der hammer der. Jeg tror ikke, han har brugt hammeren. Han går bare og varmer den. Det er ninja, Mr. Ninja. Det er så irriterende, når folk tager ting, og de bare går... lad være med bare følge efter mig. Gå derud og så brug den. Det er sådan noget, jeg kunne finde på. Jeg har fundet træningscenteret nu. Han skal herned. Herinde. Ødelæg den. Til nødstilfælde. Brandslukker. Hvem døde? England døde. Jeg har slukket... nu! Hold nu alle sammen, vund nu op. Skøn jer, vi er nødt til at komme ud herfra. Er du nær? Hvad var det for en lyd? Hvad sker der? Det ved jeg ikke, men Georg han var ikke så entusiastisk, Beduna. Det ser ud til, at han var ikke helt lige med på den der. Nej, ikke rigtigt. Okay, Beduna, vi skal skynde os ind der, hvor Piggy spawner. Den der anden eksplosion skræmmer mig altid. Og så, jeg har fundet skruetrækker den her gang. Og så skruer vi op her. Og så skal vi ned under, Beduna. Det skal gå stærkt, og vi skal finde hammeren, og vi skal finde alle de gode ting. Vi går herover, så åbner vi op her, og et lille nøgle. Jeg har allerede en lille nøgle. Vi har allerede en lille nøgle, Beduna. Så vi skal have hammeren til brandslukkeren. Tager du den der nøgle? Grøn nøgle! Sådan! Det er vigtigt. Grøn nøgle. Anden etage her ved. Piggespawner. Der er ikke okay. Der er nøglen til elevatoren ind i det ene kosteskab. Ej, vi skal have rød nøgle. Jeg er gået for langt ned. Den er jo gammel, eller den er... jeg er gået for langt ned. Det er om lang tid. Ja, det er det åbenbart. Men ved du, hvor orange nøgle skal bruges? Fordi jeg har ingen anelse. Overhovedet ikke, men jeg har fundet rød nøgle til gengæld. What? Hvor er Piggy? Allerede? Hvor er Piggy? Jeg har en fornemmelse af, at Piggy er lige over mig. Jeg har fundet det sted, hvor grøn nøgle skal bruges. Jo. Okay, jeg har låst op rød nøgle. Hvad siger du? Men havde du ikke grøn nøgle på et tidspunkt? Jo, jeg har lagt den. Jeg ved ikke, hvor du er henne, Beduna. Jeg har gået ned og hentet den igen. Hvad sker der? Der er en mus. Nå, er du død? Nej. Nå, okay. Jeg kan ikke høre forskel på de dølyde og ikke dølyde. Nej, jeg synes, han er lidt uhyggelig, ham musen. Så, han kommer her. Jeg går om på at åbne op for det grønne rum. Okay. Okay. Jeg kommer her med det grønne rum. Det er ikke det grønne rum. Ja, det var i hvert fald ikke det rum, jeg ledte efter. Det var den etage, du på der. Hvorfor var jeg gået væk? Der var en, der døde. Hvem døde? Okay, jeg ved ikke, hvem der døde. Der var en, der døde. Ikke mig. Kommer du op til mig nu? Jeg låst. What? Jeg tager græs. Grøn rum låst op. Okay, hvad? Jeg har åbnet op for... Okay, hvis vi finder en guldrød, kan vi give den til... Pony? Vi give den til Pony, hvis vi finder... Jeg har fundet orange nøgle. Har vi brugt den? Ja, nej. Jeg har lige lagt den, fordi jeg fandt græs. Jeg tænkte, det var ret vigtigt, men... Nå. Hvis du... Piggy kommer der. Lyseblå nøgle er fundet. Vi har fundet et eller andet. Jeg ved ikke, hvad Tia Mia har fundet. Hun har fundet et eller andet. Der er en. Der var en, der blev ude for der, tror jeg. Yes. Fnaffe. Fnaffe er død. Så er der altså ikke så mange, han kan gå efter. Så jeg tror altså lige, at jeg sender ham guleroden derefter. Ja, gør det. Han hedder Giraf. Ja. Han er jo ikke en gulerod. Gulerod skal bruge til pony. Jamen, det ved jeg godt. Og orange nøgle, det er øverst fra det rum, hvor vi kom. Ja, okay. Det er den, der... Jeg kan ikke komme det er ind til giraffen. Ja. Okay, jeg har
orange nøgle. Jeg kommer hen okay, til dig, Petula. Okay, kom op øverst. Jeg kommer hen til dig. Okay. Det er mere, pas nu på. Okay. Øverst, siger Petula. Jeg kommer. Mm-hmm. Løber. Jeg sprinter. Jeg er den hurtigste vest i den vilde. Åh! Oh, det der lyd. Oh, det betyder, at nu slukker branden. Nu slukker brand. Sådan. Vi skal ind til giraffen. Tryk. Giv ham. Sådan. Go, ja. go, giraf. Han lyder mere uhyggelig end de der piggis gør. Vent, hvorfor står han bare stille? Buddy, gør jeg noget. Var sammen. Gør noget. Jeg følger efter ham. Så ved vi, at vi er i nærheden af det, når det er, det sker. Okay, jeg går ned her. Okay. Okay, der er ikke noget herinde. Okay, 20 sekunder. Vi har 20 sekunder. Du er. Hvad er vi nået til? Jeg ved det ikke. Hvad er det, jeg har fundet her? Altså. Jeg har fundet elevatornøglen. Elevatornøglen. Aha. Det burde kunne passe til alle steder. Sådan. Guldnøglen! Den skal herover jo. Smart. Det er fancy. Sølvnøglen! Sølvnøglen! Er det ikke ud? Jo. Sådan tæt på. Men hvor er ud over egentlig overhovedet? Nederst. Allernederst. Kan vi gå ind i elevatoren? Allernederst, ned under branden. Okay, elevatoren kører. Den, som er blevet slukket. Ja, hvor er Piggy? Jeg har branden ikke set Piggy. Piggy er, du er helt nederst. Der er ledig her. Vi mangler bræt. Vi skal have og skruetrækker og hammer. Og skruetrækker. Så man skulle bruge skruetrækkeren igen. Så var jeg ikke totalt udulig der, hvor jeg gik rundt med den. Ah, nej. Nu var selvfølgelig, jeg døde. Nej, det siger vi bare. Det jeg har fundet hammer og skru... Nej, vent. Nej, det er brændslukker. Jeg har fundet hammer. Okay. Hvem er hun? Hende der salen? Hvad siger Mimi? Hun skynder sig at gå i gang med et arbejde. Jeg ved ikke, hvad det er, hun arbejder. Hun går i gang med, men hun går i gang. Okay, musen er på vej dernede. Brændslukkeren. Jeg skal stadig her. Kan vi? Der er græs inde i det ene lokale der. Hvor er musen der? Okay, vi skal op. Hvor har jeg lagt skruetrækker? Jeg har muligvis lagt skruetrækker nederst. Jeg har hamret op. Skruetrækker nederst? Altså ikke helt nederst, hvad? Nej, anden nederst. Inden branden. Du er tæt på. Du må ikke dø. Du må ikke dø, Biduna. For alt i verden. Ikke dø. Nej, det må jeg ikke. Jeg har fundet skruetrækkeren. Jeg døde. Han løb nej, Biduna, jeg har lige sagt, at du ikke skulle dø, og så dør du. Jeg troede, jeg var sluppet fri. Nej. Det var meget irriterende, det der. This is not good, Biduna. Fordi jeg har lige fundet skruetrækkeren. Ej, hvor er det nederen. Det var lige på fanden af, der er faktisk åben nu. Ej, nej. Der er åben. Thea Mia, kom ned. Thea Mia. Ej, Biduna, du skulle bare kæmpe dig i et hjørne, Biduna. Jamen. Jeg gemmer mig i et hjørne lige nu. Jeg var så god til at flygte, indtil han lurede mig at løbe den anden vej. Kom nu, Thea Mia. Kald på en over højtalersystemet. Har hun taget elevatoren, eller hvad? Nej, nu pikker I efter mig. Skidt lille rot, mand. Væk! Hvor er hun henne? Biduna? Hvor er hun henne? Jeg har sagt til hende, at der er åben, og hun skal ud, og det er nederst. Men hvad? Tager hun bare elevatoren, eller hvad? Nej, hun er på en eller anden etage. Hvorfor kommer hun ikke bare ned? Jeg tror, hun er på vej. Hun skal nok bare lige være sikker på, at hun ikke har ham i hælene. Jamen, han er i hælene på vej, jo! Hun er på trapperne. Hun er nederst nu. Ja, nu er den efter hende. Gå, nej, til mig! Nej! Det tager så lang tid at komme ned, mand. Sådan. Jeg er ude, Bedun. Jeg er ude. Sådan. Oh my god. Så er det tid til at vågne op, mand. Vi har fået jer ud af sengene. Nå. Jeg har fået fortalt, at det er, at jeg lavede en ballade ude ved en af vores poster. Ved vores blæser. Hvordan kan du gøre det her mod os, Milo? Du har ødelægget vores hjem. Tror du virkelig, at jeg ikke ville gøre det samme? Nå, hvor sødt, mand. Ved du hvad? Rederiet var vores hjem. Elendig betjent. Og den der zebra, jeg har gjort så mange... Vi er nødt til at flytte, og vi har ikke råd til det. Lad ham være! Du tog Sissi fra os! Hvor er jeg knægt? Prøv at se, hvor meget jeg har lyst til at forsvare sådan nogle af dine venners handlinger. Så det, de har gjort, det er ikke i orden. Tag med os. Vi holder dem, samler dem et sted af sammen, hvor vi kan kontrollere alt, hvad de gør. Vi kan ikke gøre det her med os! Vi har ikke gjort noget som helst! Vi skal nok sørge for, at det forbliver sådan, at I ikke gør noget som helst.
Og så har jeg bare blivet derinde, indtil jeg, I kan samarbejde, og jeg bliver slidt. Og jeg glæder mig til at tale med jer snart. Pony, vi skylder dig en undskyldning. For hvad dog? Undskyld, Pony. Suk. Jeg tænker, men lige nu har vi bare brug for at komme ud herfra.